What's up boys, og velkommen til. I dag skal vi spille Hearthstone, og vi skal spille Priest-klassen, fordi jeg har en quest, så jeg tænkte, jeg kan lige så godt lige forordne den. Og vi skal spille Big Spell Priest, som dækket hedder, og det er et meget interessant dæk, der har kæmpe store spells, men ikke nødvendigvis behøver at kaste dem, fordi at man misbruger dem på en anden måde. Det er en lidt længere historie, men jeg håber, I nyder videoen. What's up boys, og velkommen til. Det er Big Spell Priest. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente, for jeg har ikke spillet dækket før, men så vidt jeg kunne forstå på guiden, så skulle man altid mulligan efter Northshire Cleric, Fairy Dragon eller Netherspite Historian. Og vi har jo egentlig ikke ramt nogen af dem, så jeg burde egentlig også smide den der væk. Men det er bare et godt kort imod Priest. Jeg går ikke ud for, at det går så hurtigt imod Priest. Så jeg tror faktisk, jeg keeper den. Det kan være, vi får en nice spil. Og vi får en Netherspite Historian, så it's all good. Dækket, sådan hurtigt forklaret, det er første gang, jeg spiller det, så jeg er by no means en professional til det dæk her, men så vidt jeg har forstået det. Så det man gør, det er, at man spiller for boardet. Oh dear god, det er noget combo-halløj. Man spiller for boardet. Jeg må nok hellere spille den her, så ikke han går helt amok. Man spiller på boardet, det gør man først og fremmest med sin Netherspite Historian og Northshire Clerics, hvilket er ret svage minions, men så spiller man Fairy Dragon derefter, en Curious Glimmerroot, Tar Creeper, og man prøver at buffe sine minions med Talon Priesten her, og så har man Duskbreakeren, som er AoE minion, der skal forsvare en mod aggro. Så kommer man ind i midgamet, man spiller Twilight Dragon, Kobold Scalebane, Draconid Operative osv. Kommer godt ind i midgamet, og sidst i midgamet bruger man Bone Mare til at buffe sine minions endnu mere, måske en gratis Corridor Creeper. Og derefter, så har man big ass spells til late gamet. Men, på grund af minions som det her, så kan man misbruge store spells tidligt. Ham her kan misbruge den, og så er der også en anden, som jeg ikke kan huske. Som ham her, han gør sådan, at man skal reveal en spell fra sit deck, og så skal man summon en minion, der koster det. Og vi har kun 8 og 10 kost spells i vores deck, free from amber og mind control, så det er super duper. Det her kort spiller jeg aldrig med, så jeg er virkelig dårlig til det. Jeg går ud fra, det er death, men han kunne også godt spille den der. Det var death. Sådan der. Så det er gameplanen. Man fighter for board, og så får man forhåbentlig kæmpe store board swings, fordi at man kan buffe sine minions, og så kan man cheat nogle minions ud. Der er også et eller andet minion, ham der Grand Archivist. At the end of your turn, cast a spell from your deck, target chosen randomly. Så det vil sige, at du kan få lov til at kaste en Free from Amber gratis eller en Mind Control, men jeg ved så ikke helt om man kan vel ikke, kan man ramme sin egen minions? Nej, det skal være en enemy minion. Så du kan faktisk også hvis han smider en Tyrion, så kan du smide ham der, og så kan du Mind Control hans Tyrion, for så er der kun et target. Hvis det bliver en Mind Control, det kan selvfølgelig også blive en Free from Amber, men det klager man jo ikke over. Det er vanvittigt tempo. Nå. Deal 3 damage to all other minions. Er det for tidligt at bruge den her? Det vil jeg faktisk ikke sige, det er, fordi at han begynder at være rigtig træls nu. Så lad os bare gøre det. Så holder vi boardet under kontrol, og Corridor Creeper er sådan et vanvittigt kort. Jeg hørte Raynad, nogle af jer kender sikkert ham, en professional Hearthstone-spiller, han snakkede om, hvordan det her kort ville være det mest broken kort, som alle decks vil spille, fordi hvorfor ikke, det ender med at blive en gratis 5-5 ofte. Ja, lad os bare spille Kuro her. Se om vi kan tempo ham ud. Vi ved, han spiller Death, men hey, vi har to rigtig gode targets nu, og han kan ikke Dragonfire det her. Det er jo Double Dragons, men han kan Death, hvilket han ikke gør. Så ud som om han skulle til at, hvad hedder den der one cost spell, der gør du trækker et kort. Det synes som om han skulle til at bruge den, men han indså vist, at det giver ikke nogen mening imod det board her. Fordi jeg vil stadigvæk kunne trade ham død. Jeg vil gerne heal min minion, tror jeg, fordi at Holy Nova vil jeg helst ikke have, skulle kunne gøre noget trælst. Men vi kan også Psychic Scream, kan han ikke spille endnu. Det er så også godt, at vi bare skal, vi skal bare gå tempo. Just do it.
Wow, boys, det her det er vanvittigt. Så kommer der en 10-kors minion, eller hvad? Okay. I'll take it. Udmærket, udmærket. I'll take it. Jamen, du buffer den bare. Der var en Power Witch Shield, af det spil, den hedder. Det her game, det er jo over. Selv... Damn. Selv hvis han havde en death, så ville han stadigvæk blive pounded. Vanvittigt. Jeg vil sige, første game, det er yderst godkendt. Men okay, Deathwing af alle minions, det er også nærmest bare det bedste, man kan draw. Alright. Mod en mage. Ja, vi har jo ikke rigtig noget healing i dækket ud over vores hero power. Så en tempo mage kunne vel egentlig godt burst os ned. Jeg tror, jeg beholder Tar Creeper. Og jeg er heldig at trække en Northshire Cleric, så jeg har noget at lave. Så kan det være, at han brænder en Frostbolt på den. Det kan også være, at han ikke gør. Det var rigtig fint, han spillede en eller anden one-cost minion nu, som jeg kan trade med. Den der Lucky for eksempel, der gør 2-1. Så har jeg nemlig noget at lave på min tur 2, så kan jeg trade ind i den og hele min Northshire Cleric. Så det ville være super, super godtaget, hvis han gør det, men ja. Han coiner noget, okay, så det er 2-drop. Ja, jamen det er også godtaget. Det er også godtaget. Kan vi vide, om han trader hero power her? Hvis ikke, spiller jeg nok. Nej, jeg tror ikke, jeg spiller Tar Creeper. Jeg tror faktisk, jeg spiller Talon Priest, hvis ikke han trader hero power. Det kan også være, han bare frostbolter. Nej, han trader hero power, ja. Så spiller vi Tar Creeper. Very much so. Næste tur har vi 4 mana. Vi kan spille Fairy Dragon Heal. Vi kan også spille Northshire Cleric Cabal Talon Priest. Så det bliver nok en af de to plays. Alt afhængig af hvad han gør nu. Så er spørgsmålet, hvad han gør. Han draw, okay. Og han trader så ikke, går jeg ud fra. Nej. Hvilket er very cool. Men vi skal egentlig bare spille tempo. Jeg har overvejet nemlig at spille Cleric'en og hele den der for at få noget card draw, men jeg tror egentlig hellere, vi vil begynde at beef lidt op på ting her. Ysera er selvfølgelig altid vanvittigt, men jeg tror egentlig bare hellere, jeg vil kurve ud. Nu må jeg se, om han kommer til at polymorph. Det kunne finde, at han polymorphede Draconid Operative, fordi så havde jeg allerede fået Battlecry-effekten, og så havde han ikke polymorphet til den her. Jeg går stadigvæk ud fra, at han er en eller anden... Jeg ved ikke. Ja, han er selvfølgelig ikke Questmage. Double Arcanologist. Det er også så svært på de her ranks, fordi at folk de spiller alt muligt lol på de her ranks. Så det kan være lidt svært. Jeg spiller bare on curve. Jeg tror faktisk, det er Cold Light. Ej, det er jeg faktisk ikke sikker på. Det kan også godt være, det er Simulacrum, hvis det er det der combo-halløj. Den er svær, den her. Og Gone of Cold er der altså også nogen, der kører. De er til gengæld pæne i golden. altså, jeg har set den der de sidste par gange, jeg spillede mod mages. Og det var det. Hov. Shit, jeg spillede sgu da ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg sad... what? Jeg er simpelthen så stupid nogle gange. Jeg sad og var sikker på, at det var ham her, jeg havde spillet. Jeg havde allerede glemt, at jeg havde spillet Draconid Operative. Jeg var sikker på, at det var ham her, jeg havde spillet. Jeg skulle gætte det. Så dum at være, altså. So stupid, altså. Nå. Kommer der også en Doomsayer så? Det gør der ikke. Okay.
Jamen, når Doom siger, så tror jeg da bare, jeg spiller Arne Curve igen. Og hvis han skulle clear på en eller anden måde, så er vores Corridor Creeper jo egentlig bare glad. Så han har trukket kort, han har trukket secrets, og så har han frozen boardet. Så jeg gætter på, at han er et eller andet combo halløj. Han trækker i hvert fald bare tiden for at lave et eller andet halløj til sidst. Hvilket er cool nok. Vi skal også snart til at have fundet noget, der kan ende det her game. En bone marrow vil være super sweet at trække. Der kan man så sige, der ville være bedre, hvis jeg havde gået North Shire Cleric vejen, hvor jeg kunne have trukket nogle flere kort. Så kunne jeg trukket ind i den. Lidt træt af at trække Simulacrum, men det kan være, det kommer til at blive en faktor senere. Fordi jeg troede, jeg spillede Glimmer Root. Jeg kan til gengæld også spille Glimmer Root, og så håbe på at få en Fireball eller et eller andet damage kort, der gør, at jeg kan push for lethal. Jeg gætter på, at han spiller en Secret, og så... Jeg ved ikke. Freezer boardet, pinger, jeg ved ikke. Jeg tror, der kommer en Secret nu. Yep. Og freezer boardet. So predictable. Alright. Jeg har lyst til at silence en minion bare for at få lov til at svinge, men det er nok rigtig dumt, det duer ikke. Jeg nægter at spille den der for 7. Så måske vi bare skulle... Altså det der, det er ice block. Det er jeg ret sikker på. Måske vi bare skulle prøve at holde min minion til live. Så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der. Og fuck it, lad os bare spille en... Nåååååh, lad os ikke gøre det. Vi kan lige så godt beholde clericen, hvis nu at han skulle kunne clear på en eller anden måde, og vi har virkelig behov for at trække kort. Så lad os bare beholde det. Vi har også Simulacrum til clericen, hvis vi virkelig skal ud i noget card draw. Han har godt nok noget længere frem i dækket end os. Han har trukket 5 kort mere. Det er fordi, han har selvfølgelig haft double Arcanologist og Arcane Intellect. Jeg er novice engineer også. Masser af card draw. Han leder efter noget combo-værk. Men det her board, det er sådan rimelig flamestrike-sikkert. Der kommer i hvert fald til at være 1, 2, 3 minions, der overlever det. Det vil sige, at han i hvert fald kommer til at tage 11-14 damage næste tur. Og han har spillet en hel tur på ikke at clear. Så det er vi glade for. Det går fedt at trække en bone mare eller en free from amber. Blizzard. Den er nok endnu bedre end flamestrike. Jeg har lyst til at heal min operative. Bare for ikke at være alt for svag over for et flamestrike her. Men jeg tror, vi spiller den her on C-curve. Vi spiller C-giant. Så vi er lidt svage over for flamestrike nu. Men vi har stadigvæk de her to, der overlever. Min operative ryger godt nok, men ja. Yeah. Det er okay. Han bruger virkelig lang tid på at tænke på hans tur. Han sidder og lægger noget kabal derovre, sidder og regner det ene og det andet ud. Går jeg ud fra, ellers er han bare virkelig langsom. Men må det ikke det sidste. Og endnu en omgang freeze. Double freeze! Wow, okay. Cool nok. Jamen, en free from amber mere. Eller vi kan heal min Draconid Operative, så den kommer ud af range for flame strike. Men vi kan også vi spiller free from amber selvfølgelig igen. Jeg tror så bare jeg spiller free from amber. Og altså jeg kan få fjernet en taunt minion og så får jeg en stat mindre. Er det det værd? Jeg tror faktisk måske det er.
Jeg tror alligevel, det bliver lidt værd i det lange løb, at jeg kan få fjernet den der. Til gengæld så har han 9 mana nu, så han kan flamestrike og ping den der, og så har jeg faktisk kun 2 minions tilbage på bordet. Han har virkelig haft meget freeze. Double Cone of Cold, Blizzard og Frost. Double Frost Nova, Double Cone of Cold og Blizzard, wow. Og han har også tauntet op, han har virkelig stålet gamet alt han kunne have med. Men det er selvfølgelig også hans job. Kom, Call Light Oracle, Mind Control. Den kunne man godt være fræk at spille på hans taunt. Men der kommer ikke noget freeze eller noget som helst her. Okay. Jeg kunne godt finde på at bare gå nuts her. Hvor meget har vi? 15? Jeg tror egentlig, jeg kunne næsten have poppet ham, tror jeg. Lad os lige se, om vi kan spille et eller andet, der kan poppe ham her. Han kunne godt have Pyroblast, men vi har allerede set ham. Hvordan er det, teksten lyder på den der minion? Fordi jeg skal lige se, skal de være i dækket, eller hvordan er det? Hvor er han inde? Look at three cards, guess which one started in your opponent's deck. Okay. Ja, men Frostnova ved vi jo, er der ikke. Wow, jeg troede det var Ice Block. Jeg var simpelthen så sikker på, at det var Ice Block. Det var det alligevel ikke. Nå, okay. Jeg vil godt nok efterlade 2 minions, som kan give 6 damage til face, hvis han skulle begynde at pumpe en masse burn spells ud nu. Hvilket er selvfølgelig træls. Men vi har fuld liv, så... ja. Men hvis han spiller en... en secret her, så er det selvfølgelig... lad os se. Endnu en Blizzard. Wow. Det her game jo også. Så går han double face, eller begynder han at trade? Det kommer vel an på, hvor meget burn han har på hånden. Det her, det begynder at være... så lidt frustrerende. Kom nu, dude. Happy Feast of Wintervale. De her long ass kabaleture imod mage, der bruger jeg ved ikke hvor lang tid på ting. Ja, han sætter op til en flamestrike her. No doubt. Og vi er meget, meget, meget svage over for flamestrike. Det kan vi lige så godt sige her. Og, ja, det hjælper ikke engang at heal, fordi han kan ping. Han kan nemlig ping. Og vi kan ikke engang... jamen så... så kom med den. Så kom med den flamestrike, og så spiller vi Twilight Drake og et eller andet. Ja. Lad os se, hvad vi får af Bone Drake her. Endnu en Bone Drake. Ganske udmærket. Vi har kun Mind Control i dækket, så jeg tror vi... og vi spiller lige først den her. Spiller vi den her, og så får vi garanteret en 10 cost mana, fordi det er kun Mind Control, vi har tilbage i dækket. Lad os se, vi får den her gang. Og takket være Corridor Creeper, så kan vi rebuild endnu hurtigere, fordi det her er en gratis 5-5'er, og så har han problemerne igen. Tror allerede med lethal, faktisk meget mere end lethal. Og vi kan få ham ned på 2... 2 liv. 5-9. Så vi kan poppe ham på 2. Nu siger jeg pop ham, fordi jeg regner med, at der kommer en ice block nu, men jeg bliver helt i tvivl. Så du burde virkelig spille ice block, hvis du skal spille sådan en dæk der. Altså nu har du snart trukket hele dit dæk. Du må snart til at kunne gøre et eller andet. Kommer der en freeze nummer 8 eller sådan noget. Double blizzard, double cone of cold, double frost nova, Jesus Christ. Double mirror image. Han har virkelig gjort alt, hvad han kunne for at stalle det her game ihjel. Der kom den. Men spørgsmålet er så, om det er en... om det er en ice armor mere, eller en ice
Blackberry, eller hvad det hedder. Hvis jeg trader 4-4, så kan jeg stadigvæk... Revenge. Okay, det var det. It was. Har vi nogen mulighed for at lave en eller anden spell, eller et eller andet? Nej. Lad os bare spille den her, og den her. Se hvad der sker. Han skal have endnu en spil nede nu. En flamestrike er han ikke sikker imod. Og jeg ved ikke hvor meget mere han kan trække til spil her, medmindre han har en eller anden fuld combo i hånden. Det er selvfølgelig også godt hvad han har. Jesus. Så nu har han vundet, eller hvad, siden han siger well played. Jeg går næsten ud fra han har. Alright. Yeah, men altså... Der er ikke så meget at gøre. Hvis han har komboen, der kan dræbe os, så har han komboen, det kan vi ikke gøre så meget med. Jeg synes, jeg spillede så hurtigt, jeg kunne. You require my assistance. Ah. Og så giver den fireball, så har han evig fireballs. Ja, yeah. Okay, nice. Og vi tabte den her. En lang, lang, lang kamp mod Mage. But oh well, vi skulle have været hurtigere. Men jeg skal love for, at vi kom igennem nogle freezes her. Double Blizzard, Double Cone of Cold, Double Ice Barrier, en Ice Block, Double Frost Nova. Åh gud, vi kom igennem rigtig meget stall. Og vi ventede bare på Flamestriken flere gange, men den kom så også til sidst. Ja, hvordan kunne vi have gjort det her hurtigere? Jeg ved ikke, hvor meget hurtigere vi kunne have gjort det. Vi kunne ramme nogle af de minions, der summonede kæmpe minions på grund af vores spells, men... Ærligt talt, jeg ved ikke, hvor stor en forskel det ville have gjort, fordi at han freezede jo brottet hver eneste tur. Anyways, tusind tak fordi I kiggede med, og vi ses i næste video.